Deo Brandes Flash Parkmuseerne den 1. april 2019. Der kører klokken 6.03 kørline 185 mod Nørreport station. Klokken 6.04 kørline 26 mod Valby Aalholm Plads. Klokken 6.04 kørline 42 mod Nørreport station. Klokken 6.05 kørline 184 mod Nørreport station. Klokken 6.06 kørline 6 af mod Rødderhallen. Klokken 6.07 kørline 6 af mod Budens station. Klokken 6.09 kørline 26 mod færgeterminalet Sønder Frihavn. Klokken 6.13 kørline 42 mod Ballerup station. Klokken 6.14 kørline 184 mod Holte station. Klokken 6.27 kørline 185 mod Klampenborg station. Klokken 6.44 kørline 42 mod Emdrup Torv. Klokken 6.50 kørline 6 af mod Nørreport station. Klokken 6.58 kørline 6 af mod Emdrup Torv. Klokken 7.01 kørline 26 mod Langeline. Klokken 0.18 kørline 42 mod Gladsaxe Trafikplads. Klokken 1.34 kørline 94 ind imod Hillerød station. Klokken 2.14 kørline 94 ind imod Københavns Rådhusplads. Klokken 4.34 kørline 94 ind imod Lyngby station.